Tak for det. At disse indledning, der vil jeg gerne sige, at det foredrag, jeg har forberedt, det handler altså meget om den artikel, der er her i det nye verdensrepublik. Så hvis I har læst artiklen, så håber jeg, at I bærer over med mig, at I får det en gang mere. Jeg vil så sige, at jeg synes, altså til mit forsvar vil jeg så sige, at jeg synes faktisk, at emnet, ja, at det er et meget vigtigt emne. Fordi det handler jo om, hvordan vi opfatter det tredje testamente, og også hvordan vi bringer det ud i verden. Så jeg tænker, at den debat er også god at få i en et eller andet fælles forum, hvor man også kan tale om det og diskutere det. Så derfor tænker jeg også, at det måske af den grund kan være okay, at det måske vil være en gentagelse for nogle af jer. Så med de ord, der vil jeg gerne starte og sige, at foredraget her, det har så fået titlen Det tredje testamentes epokegørende betydning. Jeg starter igen. Foredraget har fået titlen Det tredje testamentes epokegørende betydning som en videreførelse og fuldendelse af Kristi mission. Så det, jeg gerne vil med foredraget, det er at give en ordnet karakteristik af Martinus' samlede værk, som jo hedder Det tredje testamente. Og vel at mærke en karakteristik, der svarer til, det er i hvert fald min bestræbelse, Martinus' egen opfattelse af forfatterskabet. Og det er så også derfor, at foredraget har fået den titel, netop fordi, at Martinus ser sit værk som en videreførelse og fuldendelse af Kristi mission. Og for at lige kan danne et overblik over, hvordan foredraget forløber, så vil jeg lige her indledningsvis sige, at det falder i fire dele. Så den første del er et forsøg på at beskrive det tredje testamentes funktion set på baggrund af menneskehedens bevidsthedsmæssige udvikling. Og det er sådan det store perspektiv, jeg forsøger at rulle ud, altså menneskets bevidsthedsmæssige udvikling i historisk tid. Derefter vil jeg prøve at se på, hvordan Martinus selv karakteriserer sit værk som det tredje testamente. Og så vil jeg se på, hvordan det tredje testamente kan ses som en opfyldelse af Kristi profeti om Kristi genkomst og Helligånden, som Jesus jo profeterer, at faderen vil sende i hans navn. Og så for det fjerde og sidste, så vil jeg prøve at se på de kulturhistoriske lag i betydning, der ligger indlejret i selve titlen, Det tredje testamente. Og i den sammenhæng, og det vil I se, der bliver det tydeligt, hvorfor jeg mener, at det er rigtig vigtigt, at værket det rent faktisk bliver lanceret netop under den titel. Som en start, så kan vi nok blive enige om, at det tredje testamente, det er et meget usædvanligt værk. Og man kan sige det på mange måder, at det mest særegne og overraskende værk, verden endnu har set. Der findes simpelthen ikke noget tilsvarende værk i kultur- og litteraturhistorien, som man kan henvise til at sammenligne med umiddelbart. Hvis man begynder at sammenligne, så vil man opdage, at der er forskelligheder i forhold til, der er ikke noget værk som det tredje testamente. Og det betyder selvfølgelig også, at det kan være svært at give en kort og dækkende karakteristik af værket. Og der er det så, jeg mener, at når vi så, i hvert fald noget af det, som vi vil ende ud med, ikke, at netop titlen Det tredje testamente giver os faktisk gode muligheder for den af den vej at komme ind og give en præcis karakteristik af værket. Og beskrive, hvad værket handler om og hvilket formål det tjener. For når vi sammenligner det tredje testamente med andre værker, så opdager vi, hvordan det skiller sig ud. For det er ikke et religiøst værk i traditionel forstand, for det bygger værket på religiøs tro eller religiøs dogmer. Og det er heller ikke, hvad man almindeligvis forstår ved et videnskabeligt værk. For det handler i bund og grund om Gud og det evige liv. Og alene af den grund bryder det jo med grundlæggende antagelser inden for de fremherskende, materialistisk orienterede videnskabelige traditioner, som vi kender så godt, både inden for naturvidenskab og humaniora og samfundsvidenskab. Så man kan sige, at i sit indhold, der har det tredje testamente nok mere til fælles med den gamle visdomslitteratur, som er blevet formidlet via de højere religioner og klassisk humanistisk filosofi, end med
nutidens materialistisk orienterede videnskabstraditioner. Der er dog et punkt, hvorpå det tredje testamente helt afgørende adskiller sig fra de traditionelle visdomsbøger, eller den traditionelle visdomslitteratur. Og det er den højintellektuelle fremstillingsform, hvor Martinus ved hjælp af logiske tankerækker fremlægger det kosmiske verdensbillede, så det fremstår klart og intellektuelt begribeligt, uden indre selvmodsigelser. Og det kender vi ikke fra andre bøger. Så det betyder, at det tredje testamente formelt logisk befinder sig på et højere plan end formodentlig noget andet værk i menneskehedens kulturhistorie. Og så for bedre at forstå, hvilket værk der reelt er tale om, kan det give god mening at placere værket i en bevidsthedshistorisk sammenhæng og se på, hvilken betydning værket vil få for udviklingen af menneskeheden, eller jordmenneskehedens, er det jo bevidsthed. For hvis vi anskuer menneskehedens bevidsthedsmæssige udvikling i et overordnet moralsk perspektiv, er der tre udviklingsfaser, der træder tydeligt frem. Og det er de udviklingsfaser, I ser her, hvor der er hver er karakteriseret ved hjælp af den samfundstype. Man kan karakterisere det som, hvilken religion, der er fremherskende, og hvilken moral, der er fremherskende. Så i det første lag, kan man sige, der har vi de primitive samfund, slægt og stammesamfund, der er præget af en straffe- og hævnmoral. Med en, med en øje for øje og tand for tand logik. Og dernæst er vi så samfund, som er under indflydelse af de højere religioner. Og her ser vi så en spirende næstekærlighed og en religiositet, der hviler på instinkt- og følelsesprægede trosforestillinger. Og det er samfund, der er i sin opbygning er autoritære og hierarkiske. Og endelig, som nummer tre, der er vi så samfund som vores eget, vores sekulariserede ideologi spiller den dominerende rolle i et samspil med videnskab og teknik. Så her er ateisme og materialistisk omverdensforståelse den fremherskende forestillings- og trosform. Og videnskab og teknik spiller en meget tvetydig rolle, for videnskaben anvendes både i humanismens tjeneste og i det dræbende princips tjeneste. Og økonomien, der er det pengemagten, der er diktatorisk styrende, med det resultat, at der er rovdrift på naturen, og der er en svimlende, kan man sige, social ulighed. De tre udviklingsfaser her, de er alle repræsenteret på jorden i dag, men det er klart, det er den sidste, der er den dominerende, og det er den blevet især i løbet af det 20. århundrede. Pointen er så, at den tredje, at der er et vis udviklingsperspektiv i det her, ikke også, så man kan sige, at det højst udviklede samfund i et udviklingsperspektiv, det er det, der er kategoriseret her som nummer tre. Og den der tredje fase, den vil så i løbet af de kommende århundreder blive afløst af en fjerde fase, som vi er på vej ind i, men som står ret svagt i forhold til de foregående. Og det er åndsvidenskaben, eller det tredje testamentes fase. Hvor menneskeheden i løbet af den fase vil nå frem til en sand erkendelse af verdensaltets struktur, og det enkelte menneske vil forstå sig selv og dets egen placering i den struktur som et evigt væsen. Og livet vil ikke længere være et mysterium, som det jo er i dag. Og det dybeste mening vil vise sig at være dette, at være til glæde og velsignelse for andre væsener. Hvis vi skal se lidt på, hvordan styreformen er, så vil det være de mennesker, der har den største visdom og besidder den største næstekærlighed, der vil få de mest ansvarsfulde poster i samfundet. Og Martinus taler i den forbindelse, jeg ved ikke, om I kan se det dernede, men som punkt 4, det er lidt lavt selvfølgelig på skærmen der, men Martinus taler i den forbindelse om organisk kommunisme,
der betyder, at alle er lige, og organisk demokrati, der betyder, at netop de, der har den største kærlighedsevne, også kan udrette mest. For hver af de her fire faser, der hører der så nogle autoriserede vejledninger til. Og det er så de vejledninger, som har hjulpet menneskeheden i hver af de her faser til at realisere den samfundstype og den moral, der hører til samfundstypen. Og hvis vi ser på den første fase, jamen så kender vi jo det gamle testamente, i hvert fald dele af det gamle testamente med hævn- og gengældelsesmoral. Og hos os på vores breddegrader, der kender vi til den nordiske mytologi, der jo også var meget krigerisk med kamp til døden og efterfølgende belønning i Valhall. Og selvfølgelig, det er klart, der findes mange andre, nu har jeg nævnt den græske mytologi der, men der findes selvfølgelig mange andre tilsvarende mytologier rundt omkring på kloden. Fikspunkterne i den anden fase, det er de højere religioners hellige skrifter. Og herunder ikke mindst det nye testamente med budet om den ubetingede næstekærlighed, der går ud på, at man skal elske sin næste og herunder sine fjender som sig selv. Hvis vi tager den tredje fase, så er der en vidt forgrenet litteratur, der ligger til grund for den, og det kan være svært at pege på et enkelt værk, der ligesom repræsenterer materialisme, den materialistiske omverdensforståelse, sådan per excellence. Men der er nogle forfattere her, som jeg har skrevet ned, Thomas Hobbes, Isaac Newton, Charles Darwin og Karl Marx, som nogle bud på, i hvert fald nogle skikkelser, der har haft stor betydning. Men der er mange andre. Men der er altså sådan nogle værker, der har haft, hvad skal man sige, kulturdannende betydning for gennemførelsen af det materialistisk videnskabelige paradigme. Så det er præcis her i overgangen fra den tredje til den fjerde fase i den moralske udvikling, at det tredje testamente kommer ind i billedet. Fordi det vil her i den fase fungere som den første hjælp eller første hjælper, der skal vejlede os i overgangen fra materialismens og gudsløshedens epoke til næstekærlighedens og åndsvidenskabens epoke. Og i den overgang, der vil videnskaben, sådan som vi kender den i dag, den vil blive transformeret fra at være materialistisk, og det vil jo sige, at man opfatter alt i princippet som død materie, til at blive en ånds- eller livsvidenskab, hvor alle manifestationer ses som udtryk for levende væseners aktivitet. Og det er jo så også en vigtig pointe, at samtidig så vil ophøjet moral og humanitet, det vil simpelthen være en uadskillelig del, af videnskabens væsen. Så det er meget forskelligt, det er en meget anderledes videnskabsopfattelse end den, vi kender i dag, hvor videnskaben på mange måder kan siges at være i en eller anden forstand værdineutral. Så pointen i den her sammenhæng er, at der simpelthen ikke findes noget tilsvarende værk på jorden, der kan varetage den opgave. Og på det punkt er det tredje testamente enestående. Man kan sige, at der vil selvfølgelig komme mange andre værker, som kan have analyser, som knytter an til det tredje testamente, og så på en eller anden måde matcher det tredje testamentes syn på verden. Men det tredje, der er ikke noget tilsvarende værk nu, så det tredje testamente vil under andet stand komme til at danne skole. Det vil være det, der grundlæggende kommer til at danne basis for det nye paradigme, den nye måde at se det på. Se verden på, se verdensalt på, se os selv på. Og se det i det perspektiv, og i takt med, at vi forstår virkelig, hvad det tredje testamente er, og hvad det handler om, så vil det være vanskeligt at overvurdere det samfundsmæssige og litteraturhistoriske betydning. I den forbindelse, det er lidt som en parentes, men det er alligevel vigtigt. Det er vigtigt at understrege, at det er jo ikke de her vejledende værker, der danner bevidstheden. De her vejledende værker, de kan understøtte en bevidsthedsdannelse, der er på vej. Og det er i hvert fald noget, som står meget klart, når man læser det tredje testamente, at det er gennem lidelseserfaringerne, at grundlaget for de nye verdensbilleder først og fremmest etableres.
Og ikke mindst gennem, ikke kun, men ikke mindst gennem krige, som vi ser her på et foto fra 1. verdenskrig. Og Martinus taler den forbindelse i et foredrag, eller manuskript til et foredrag er det faktisk, at kendskabet til det ene, at kendskabet til det evige verdensbillede kun kan, og nu citerer jeg, erkendes eller tilegnes igennem 80% selvoplevelse og 20% vejledning eller undervisning. Så har jeg ligesom forholdet, ikke også? Altså der skal noget erfaring til, der skal noget selvoplevet erfaring til, før at de her vejledninger overhovedet bliver relevante. Efter den indledning, så vil jeg gerne gå over til at se på, hvordan Martinus selv når frem til, at titlen på det samlede forfatterskab skal være det tredje testamente. Og samtidig også prøve at se på, hvilket indhold han selv lagde i titlen. Martinus bruger første gang betegnelsen det tredje testamente i Livets bog bind 5, som udkom i 1951. Her omtaler han åndsvidenskaben som et tredje og sidste testamente. Så det er lige for at få det historiske perspektiv på plads. Det er der, Martinus første gang nævner det. Altså i bind 5. Og det gentager han så i to foredrag i de følgende år. Han gør det i foredrag, der hedder Hedenskab og Kristendom fra 53, og han gør det i et foredrag, der hedder Kristendommens verdensepoke fra 1955. Og lad mig citere fra den sidste artikel, hvor Martinus siger, kristendommens verdensepoke består af tre store stadier, hvor det første udgøres af det gamle testamente og jødedommen, og det andet af det nye testamente og kristendommen, hvor den materielle tilstand skal udvikles. Det tredje stadium er det tredje testamente eller åndsvidenskaben, som vil danne grundlag for menneskets videre udvikling og garantere, at menneskene inden for denne periode vil komme til at blive et med Gud. Så her nævner Martinus eksplicit det tredje testamente. Han siger ikke, at hans værk er det tredje testamente. Han nævner eksplicit det tredje testamente. Og hvis man går tilbage til faktisk nogle af de allerførste bøger, allerførste artikler, så taler han også allerede der om Kristi genkomst, dog uden at sætte lighedstegn mellem Kristi genkomst og hans eget værk. Men mere det, han skriver, er udtryk for den mentalitet, som skal blive fremhersket. Men jeg synes, det er meget tankevækkende og meget smukt også, at målet med det tredje testamente, målet med det sidste stadium af kristendommen, det er at vejlede menneskene frem til det stadium, hvor de bliver et med Gud. Altså det er da stort. Efter det her, da taler Martinus først om det tredje testamente 16 år senere faktisk. Så der er en pause herfra, og så 16 år frem, hvor Martinus tager det her tema op igen i 1971. Jeg har i hvert fald ikke kunne finde det. Det kan være andre kan finde, men jeg ikke kunne finde det i den mellemliggende periode. Og i 1971, der havde Martinus jo rundet, da han tager det op, da han så rundet 80, de 80 år. Og det er faktisk fra det tidspunkt, altså fra 1970 og frem, at han helt åbenlyst og direkte begynder at tale og skrive om, at forfatterskabet er det tredje testamente. Og dermed mener jeg også netop i det øjeblik, han skriver det så direkte, har han også samtidig fastlagt, hvad der er værkets egentlige kulturhistoriske og bevidsthedshistoriske identitet. Der ligger rigtig meget identitetsbeskrivelse i den karakteristik eller den titel. Og det begynder med en helt central artikel i Kosmos, der hedder Falske profeter og falske kristusser. Og her bekendtgør Martinus, at åndsvidenskab eller kosmisk videnskab i form af, og så skriver han livets tredje testamente, er identisk med kristendommens fornyelse og fuldkommengørelse. Så han taler stadigvæk om livets tredje testamente, ikke? Der er stadigvæk den der identitet endnu mellem hans forfatterskab og det tredje testamente, men det er tæt på. Og han skriver her, Kristusmissionen skal således denne gang ikke være baseret på en fysisk Kristuspersonlighed med autoritet og mirakler. Personen er denne gang anonym.
Kun Kristusbevidstheden i form af kosmisk videnskab bliver det primære i kristendommens fornyelse og fuldkommengørelse, der er bebudet eller opfattet som Kristi genkomst. Nu kommer den her sammenhæng mellem Jesu forudsigelser af sin genkomst og så Martinus forfatterskab. Det er denne hellige sandhedens ånd eller kærlighedens videnskab, der som livets tredje til stedvente vil blive den nu begyndende ny verdensepokes livsfundament. Og så skriver han videre i artiklen her, hvad den intellektualiserede fornyelse af Kristi uintellektualiserede budskab går ud på. For han skriver, at det er identisk med kosmisk videnskab, der afslører som kendsgerning. Og så kommer faktisk hele essensen af Martinus' samlede værk. Det skriver han her. Altså nu kan Martinus, 1971, ikke? Så Martinus kan se tilbage retrospektivt på sit forfatterskab, og så kan han opsummere, hvad er kernen i det, jeg har skrevet? Hvad handler det dybest set om? Og det skriver han så. Det handler om Guds eksistens, de levende væseners udødelighed, væsenernes reinkarnation eller genfødelse, mørkets eksistens som en livsbetingelse for væsenernes oplevelse af lysets, og deres kommende fremtræden som mennesket i Guds billede efter hans lignelse, Guds primære bevidsthed og Guds sekundære bevidsthed, livets kosmiske spiraler, mikrokosmos, mellemkosmos og makrokosmos som levende væsener, alkærligheden som verdensaltets grundtone, væsenernes identitet med guddommen, tiden, rummet og evigheden. Ingen kan gøre uret, og ingen kan lide uret. Alt er såret godt. Dette er, skriver Martinus, hovedoplysningerne i Kristi genkomst, Martinus forfatterskab, der altså er det samme som kristendommens forestillelse, fornyelse og fuldkommengørelse. Man bliver næsten helt stakåndet. Det er virkelig enormt koncentreret. Men det giver mening, når man kender forfatterskabet, ikke? Det må man sige, når man læser, mange af de mennesker, der læser den her artikel på det her tidspunkt, de kender godt til forfatterskabet. Så de her ord, der er en reference, de siger noget, de vækker associationer. Ja. Så det er sådan et, på mig at se, så er det sådan et prisme, der fortæller virkelig, der opsummerer Martinus, og fortæller virkelig, hvad det er, han har haft. Man kan sige, hvad han har haft gang i, hvad det er, han har udrettet. Så det vil sige, at man kan godt sætte det op i nogle punkter her også, hvordan Martinus karakteriserer værket på, altså han karakteriserer det selvfølgelig ved hjælp af de analyser, han refererer til, men derudover har han nogle hovedoverskrifter i den her lille artikel, hvor man kan sige, at han karakteriserer værket som kosmisk videnskab, som Kristusmissionens forestillelse, fornyelse og fuldkommengørelse, som Kristi genkomst, den hellige sandhedens ånd. Og så ved man godt, når man, altså det er jo netop altså helligånden, alkærlighedens videnskab, livets tredje testamente, den nye verdensepokes livsfundament og den intellektualiserede fornyelse af Kristi uintellektualiserede budskab. Okay, så langt, så godt. Det var i 1971. Og så er det i løbet af sommeren 1975, da Martinus var 85 år gammel, at han bliver klar over og endelig beslutter, at titlen på det samlede værk skal være Det tredje testamente. Og det gør han i en velkomsttale i Klint i 75, hvor han rent ud siger, Det tredje testamente er alle de bøger og alle de analyser, jeg har skrevet, og alle de vejledninger og hjælpeforanstaltninger, jeg har givet. Så fra det tidspunkt, og så frem til afslutningen af Martinus' fysiske inkarnation knap 6 år senere, der betoner han ved mange forskellige lejligheder, at det tredje testamente er identisk med Kristi genkomst og den bebudede hellige ånd. Og for mig at se i hvert fald, der er det meget tydeligt, at det netop for at undgå enhver tvivl og spekulation, var en del af Martinus' mission, at han selv klar og umisforståeligt skulle tilkendegive, hvad der var værkets identitet. At han med andre ord højt og tydeligt skulle meddele, at han havde skrevet det tredje testamente, og at dette testamente var identisk med den hellige ånd, og at det var Kristi genkomst. Og at Bibelens profeti dermed var gået i opfyldelse. Nemlig den profeti,
hvor Jesus siger, taget fra Johannes evangeliet, hvor Jesus siger, jeg har endnu meget at sige jer, men det kan I ikke bære nu. Men når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer i hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt hvad han hører, skal han tale, og hvad der kommer, skal han forkynde jer. Han skal herliggøre mig, for han skal tage mit og forkynde det for jer. Alt hvad faderen har er mit, derfor sagde jeg, at han skal tage mit og forkynde det for jer. Det er betegnende igen for Martinus, og det Martinus meget forsøger at betone i de her år, at det her citat fra Johannes evangeliet, det rent faktisk er indsat allerforrest i det manuskript, han skrev på det tidspunkt, også med titlen Det tredje testamente, og som var ment som en introduktionsbog til hans forfatterskab. Så det havde den her arbejdstitel, Det tredje testamente. Manuskriptet udkom aldrig i Martinus' levetid, men det kom senere i en redigeret form, hvor det indgår i den bog, der hedder Den intellektualiserede kristendom. Og i Den intellektualiserede kristendom, der er det her citat også gengivet som den første side. Det står overfor forsiden på titelsiden. Og der kan det virkelig være gavnligt og givende, synes jeg selv i hvert fald, at gå igennem her og se, i høj grad det tredje testamente rent faktisk indfrier profetien. Og hvis man tager ordene, som de står der, i hvor høj grad man så kan sige, at det tredje testamente rent faktisk er identisk med den sandhedens ånd, eller talsmanden, den hellige ånd, der er profeteret. Og det er min klare opfattelse, at der er et tydeligt sammenfald, og det vil jeg gerne begrunde. For det første taler eller skriver Martinus netop ikke ud fra sig selv. Han skal ikke tale ud af sig selv. Han skriver ud fra de kosmiske principper og den højeste visdom. Altså Martinus' biografi er i og for sig irrelevant. Når Martinus bringer sin egen biografi på spil, er det meget for at sige, at han er ubelæst. Han har kilden fra sig selv, ikke andre steder fra. Men Martinus som person er i grunden uinteressant. Han taler ud fra de kosmiske principper eller den højeste visdom, ikke ud fra sin egen biografi. Alt hvad han hører, skal han tale. Jeg tolker det på den måde, at Martinus ikke skriver ud med udgangspunkt i sit eget erkendelsesbehov. Hvad de fleste filosofer jo gør. Altså, de skriver, fordi de gerne vil nå frem til en erkendelse af verden, som er højere end den, de oprindeligt havde. Men Martinus skriver derimod ud fra alt, hvad han hører. Det vil sige, han skriver ud fra alt, hvad han med udgangspunkt i sin kosmiske bevidsthed erfarer, at vi som mennesker har behov for at vide om og komme til klarhed over, for at forstå os selv i og vores egen situation i et kosmisk udviklingsperspektiv. Og det betyder, at værket det er pædagogisk i sit anlæg fra start til slut. Men det er også det, der ligger i begrebet verdensgenløsningen. Der er tale om et forældreprincip, hvor en højere bevidsthed leverer den teoretiske og pædagogiske vejledning, som der er behov for på et bestemt udviklingstrin. Og så er der den her, alt hvad der kommer, skal han forkynde for jer. Og det er jo også tydeligt, fordi Martinus skriver netop om, hvad der kommer. Ved at videnskaben gør den jordmenneskelige udvikling i lyset af alle levende væsener. Og det er på den baggrund, han beskriver, hvad der kommer, nemlig Guds rige. Det er Guds rige, der kommer, som det er omtalt i det nye testamente, som vil blive realiseret på jorden som en planetarisk og fredelig civilisation. For det fjerde, så repræsenterer det tredje testamente fra start til slut en herliggørelse af Jesus. For herliggørelse i den her sammenhæng, det er jo netop det samme som en påvisning af,
at Jesu forkyndelse er i overensstemmelse med den højeste sandhed. Altså, større herliggørelse kan man vel netop næppe tale om. Og det er jo det, Martinus påviser gang på gang i bøgerne, i artiklerne og i foredragene, at Jesu forkyndelse er i fuld harmoni med de højeste kosmiske analyser. For det femte er det vigtigt i den her sammenhæng at gøre sig klart, at hellig og helligånd i åndsvidenskabelig sammenhæng er højintellektuelle begreber, der refererer til alt, hvad der er absolut sandt. Så det her begreb om helligånd, det er en ånd, der viser, hvad der er absolut sandt. Og dermed selvfølgelig også påviser, hvad der er illusorisk og usandt. Det skriver Martinus flere steder i forfatterskabet, altså netop at helligånd, og derved, at noget er helligt, det betyder, at det er sandt. Og det er også det, vi får med det tredje testamente. For første gang i menneskehedens historie, der får vi hele sandheden, hvor alt går logisk op i guddommen og evigheden. Og for det sjette og som det sidste punkt, jeg har med, der opfylder profetien den del, hvor Kristus siger, at han skal tage mit og forkynde det for jer. For det gør Martinus helt konkret ved hyppigt at citere Kristi udtalelser fra det nye testamente i det tredje testamente. Men han gør det også på et dyberliggende og helt fundamentalt niveau. Fordi i det Martinus ligesom Kristus er ét med Gud, befinder de sig begge bevidsthedsmæssigt på et udviklingstrin, hvor de kan sige, at alt hvad faderen har er mit, sådan som Kristus gør det her i profetien. Så de har begge guddoms bevidsthed som et fælles visdomsocean, som de var i harmoni med at kunne øse af. Og det er det vidensocean, at de begge øser og forkynder for os. Så det er ikke mindst på den baggrund også, at jeg mener, at man helt entydigt må sige, at profetiens opfyldelse er slående, når man sammenholder den med indholdet af det tredje testamente. Og så lige for at runde den del af, så vil jeg godt lige her vise, hvad Jesus også er citeret for at sige i forbindelse med den her profeti i Johannes Evangeliet, hvor han siger, talsmanden, Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer alt og minde jer om alt, hvad jeg har sagt jer. For dermed bliver det endnu en gang tydeligt, hvorfor det tredje testamente er fyldt med udsagn af Jesus. For det Jesus her siger, viser jo, at det er en del af den guddommelige plan og profetiens opfyldelse, at Helligånden skal minde os om alt, hvad han har sagt. Og det må man sige, det gør Martinus i sit forfatterskab. Så derfor mener jeg også, når man med jævne mellemrum stadig hører mennesker beklage sig over de mange Jesu ord i det tredje testamente, så viser det faktisk, at de endnu ikke helt har forstået, hvilket værk det drejer sig om. Godt. Lad os efter gå over til at se på, hvad Martinus selv siger om forholdet mellem det tredje testamente og Jesu profeti. Og nu starter jeg med at give jer nogle citater fra rådsmøderne, som blev holdt i en periode, de rådsmøder, der blev holdt i perioden fra 1974 til 81, blev optaget på bånd, i hvert fald dele af dem, og det er derfra, at det her det er stammer, altså en transkription af de optagelser. Og der er det interessant selvfølgelig i den her sammenhæng at se, at Martinus på et rådsmøde i 1980 rent faktisk forklarer rådsmedlemmerne, hvordan de her referencer til Kristus er kommet i stand. Martinus siger den forbindelse, jeg har fået mit på et andet plan. Jeg har det alt sammen med fra et andet plan. Jeg kan ikke have fået det på jorden. Det vil sige, det er noget, Martinus har fået, altså før han blev født.
De havde det jo ikke. Det kommer indenfor alt sammen. Kun har jeg ramt Kristus på mange steder, passer det med Kristus. Og der har jeg så noteret. Så citatet her, det viser, at Martinus' mission har været forberedt længe før han blev født. Og han siger i det samme rådsmøde et andet sted, at han har været med i det alt sammen og indviet i det på et tidligere plan. Og her må vi jo så tro, at det er indgået som del af den forudgående planlægning, at Martinus undervejs i forfatterskabet skulle tage fra Kristus og forkynde det for os. Så der ikke var nogen tvivl, og det blev dokumenteret i bøgerne, hvordan det hører sammen med Kristus, eller med Jesu mission. På et tidligere rådsmøde i sommeren 1975, der forklarer Martinus rådsmedlemmerne, at titlen på det samlede værk skal være det tredje testamente. Og han siger i den forbindelse om sit forfatterskab. Det er selvfølgelig det, som Kristus ville have givet tilbage at fortælle om livsmysteriet. Det er klart, at det er det, han har bebudt menneskene. Han skulle fortælle den hellige ånd. Det er altså videnskaben om det guddommelige. Og det skulle blive fortalt menneskene. Og han siger også, at det skal være i forbindelse med hans. Han siger, han skal tage af mit og give eder. Så vi ser her, hvordan Martinus på dette sted selv kobler kristen profeti sammen med det tredje testamente, og ser det tredje testamente som en opfyldelse af profetien. På det her møde er der så et af rådsmedlemmerne, der kommenterer, hvad han siger, og nævner, at Martinus allerede i livs bogstykke 1849 har skrevet, at hans værk var det tredje testamente. Og Martinus siger så lidt forbløffet tilbage på det. På det udsagn, nå, du kan det uden ad. Ja, svarer rådsmedlemmen, det står i dit værk. Jeg siger rådsmedlemmen, der står, at hele dit værk er det tredje testamente. Jo, du skriver her, at din åndsvidenskab er tredje og sidste testamente, så det er længe siden, du har skrevet det. Til det svarer Martinus, nå ja, det har været i bevidstheden alligevel hele tiden. Men modent har det vist ikke været helt. Det var heller ikke færdigt. Var det tredje bind? Nej, femte, svarer rådsmedlemmen. Ja, så begyndte jeg at forstå, at det måtte være det tredje testamente. Men det er først nu senere, at jeg gav det navn. Der skal en vis sikkerhed til, før man tager det. Og den sikkerhed får jeg altid indefra. Det er ikke noget, jeg sidder og tænker mig til. Nej, det jeg tænker mig til, det bliver altid kasseret. Altså, jeg mener titler. Jeg har tit givet noget en titel, men så kommer den rigtige titel bagefter. Den, som det skal være. Og det kom også det, at det skulle hedde det tredje testamente. Det ville have forskrækket mig noget, hvis det var kommet længe før. For det er jo en titel, mange vil jo sige, han er tosset. Men når de får det læst, så man kan sige, at Martinus han var klar over, i hvert fald, at det, at han skulle gå ud og forklare og fortælle om, at det var det tredje testamente, at det var at det ville vække forargelse. Og det er klart, at i en kultur, hvor sandhed kan problematiseres og relativeres, og hvor absolut sandhed nærmest per definition ikke findes eller en vits, der er det en provokerende titel. Men nu inden Martinus forlod det fysiske plan, skulle det, der tidligere havde ligget, og det gør det jo, altså ligget implicit rundt om i værket som forudsætning, netop at det var det tredje testamente, det skulle gøres eksplicit. Og det skulle, så der ikke senere opstod misforståelser, og man begyndte at bortforklare eller bagatellisere, at det var profetiens opfyldelse, Bibelens fortsættelse, den hellige ånd, og dermed det sidste og afsluttende testamente. Og det kommer Martinus også ind på, i et senere rådsmøde fra 1979, hvor han siger, det er svært for folk at fatte, at nogle har evner, de ikke selv har, men det har jeg altså. Og de er trådt meget frem nu i de sidste analyser, hvor jeg siger rent ud, hvad det er. Jeg siger også i mit foredrag, at mit værk er det tredje testamente. Det er talsmanden den hellige ånd. Det er det.
Og det føler jeg, at det skal siges. For ellers kan de lave det om til hvad som helst. Så det er først nu og i de kommende århundreder, at kristendommen for alvor skal begynde. Indtil nu har vi haft troskristendom, men nu bliver det intellektualiseret kristendom, og det vil sige kristendom i videnskabelig form. Og det er klart, at den information har mange mennesker svært ved at kapere, for det er noget af en mundfuld at blive præsenteret for en titel og et værk som det tredje testamente. Men som Martinus er inde på, så vil det ændre sig gradvist, for efterhånden som man begynder at forstå, hvilket værk det er, så vil man også tage det til sig. For som Martinus siger, når man først begynder at læse det, så vil tingene ændre sig. Dermed er vi kommet igennem de første tre afsnit af foredraget, så jeg har en sidste afsnit. Jeg ved ikke, kan I klare det nu? Eller bruger man pause? Nej, vi er godt klare det. Godt. Har du kun snakket i 1 gang 40 minutter? Hvad tidsmæssigt? Vi har ikke engang siddet en time. Det ved jeg ikke. Skal vi... Hvem er pause? Ræk hånden op, hvem der er pause nu? Lad os køre videre. Ja. Konsensus er vi. Så det vil jeg skikke på nu. Det vi har set på indtil videre, det er menneskehedens moralske udvikling i et historisk perspektiv. Vi har set på profetien om Kristi genkomst, og vi har set på Martinus' egen karakteristik af sit værk. Og det jeg gerne så vil slutte med, det er netop at tale om den betydning, der ligger indlejret i selve titlen, det tredje testamente. Og hvorfor titlen den er eminent velegnet til at karakterisere og forklare værket, og hvad det går ud på. Og til en start kan vi sige, også på baggrund af, hvad vi så Martinus har sagt, at det er vigtigt at gøre sig klart, hvad der ligger i den titel, når man informerer om det tredje testamente, og når man underviser i det. Fordi det netop ikke er en titel, som Martinus har fundet på. Det er ikke en artikel, han har tænkt sig til. Det er en artikel, som man siger, der er kommet som en sikkerhed indenfra. Og når Martinus udtaler sig på den måde, så ligger der jo det i det, at der står en højere styrelse bag, og at det er en evig bestemmelse, at titlen skal være det tredje testamente. Dermed er naturligvis også sagt, at det er under den titel, at værket skal lanceres og gå ud i verden. For titlen på en bog eller et værk har stor betydning, for den er bærer af, hvad man kan kalde iboende informationsindhold, som man ikke skal undervurdere. Titlen er jo det første, man ser og hører om, og det er den, man møder endnu inden, man har lært værket at kende første gang. Derfor må man også sige, at titlens signalværdi er vigtig, fordi den formidler information om værkets indhold, inden man har sat sig ind i det. Og derfor kan der også være god grund til at opholde sig ved, hvilket lag af betydning det tredje testamente rummer. For det er min påstand, at der ligger en verden af epokegørende kulturel information indlejret i den titel. Og det er så det, jeg gerne vil slutte af med. Og det vil jeg gerne dele op i 10 punkter. Testamentet kommer af græsk og betyder pagt eller aftale. Og i den sammenhæng, vi taler om her, er der tale om en aftale mellem Gud og mennesker. Det er en aftale, der beskriver de regler og love, som mennesker må opfylde for at kunne nærme sig og have bevidst samvær med Gud. Og det kender vi jo fra det gamle testamente med de 10 bud, og vi kender det fra det nye testamente om, at man skal elske sin Gud over alle ting og sin næste som sig selv. Og man kan så sige, at i det tredje testamente, der bliver det jo intellektuelt begrundet. Så det er den ene ting, man kan sige, der ligger i titlen.
Et testamente i bibelsk forstand er også traditionelt anset for at være et guddommeligt inspireret værk. Det består af tekster, der tillægges en særlig autoritet, og som i en vis forstand står over og danner forbilleder for andre tekster. Altså, der kan man jo se, at der er en kanadisk litteraturhistorie, der har skrevet en bog, der hedder sådan et skelsættende litteraturhistorisk værk, der hedder The Great Code, hvor han beskriver, hvordan hele den vestlige litteratur, men kulturen i det hele taget, er præget af det gamle og det nye testamente. Så er måske ikke så meget frem i kulturen i dag, men det, der ligger til grund for hele vores, altså også inden for kunsten, og den måde kunsten har formet sig på, er i ekstrem grad påvirket af de to testamenter af Bibelen. Det gamle og det nye testamente er en påmindelse om Guds tilstedeværelse i historien. At forsynet har en plan med menneskeheden. Og man må jo sige, at det tema, det reaktualiseres og fornyes med det tredje testamente. Titlen, altså det tredje testamente, refererer eksplicit til Kristi genkomst, sådan som det er forudsagt i det nye testamente. Jeg prøver lige igen. Titlen refererer implicit til Kristi genkomst, sådan som det er forudsagt i det nye testamente. Det tredje testamentes forsidesymbol med det fuldkomne menneske, vist som en kristusskikkelse, gør denne reference eksplicit. Man siger, der er den reference til Kristi genkomst direkte på forsiden af det tredje testamente. Eller som Martinus siger det på et rådsmøde, livets bog er det, der er det fundamentale i Kristi genkomst. Ja, teoretisk. Det totale, det er jo det, menneskene skal udvikles til. Det er jo kærlighed. Og for det femte er der dermed tale om en profeti og et guddommeligt løfte, der bliver indfriet. Man kan sige, at den længe ventede træer nu er kommet. På den måde bekræfter det tredje testamente på en overraskende måde Bibelens troværdighed, at den er til at stole på, og at Gud og forsynet holder sine løfter. Det er jo shocking. Det vil være shocking news for mange, ikke også? Men det er jo utrolig livsbekræftende. Med det tredje testamente forklares, hvad disciplinerne på Jesu tid endnu ikke kunne forstå intellektuelt. Der er tale om, ligesom der er for de foregående testamenter, tale om guddommelig vejledning eller åndelig føde til milliarder af mennesker. Med et bibeltestamente, og jo da i særklasse det tredje testamente, som netop har er blevet til under de vilkår, som det er, er der tale om et helligt værk med hellige tanker, materialiseret som hellige tekster. Og det skal naturligvis forstås i den betydning, at der er tale om et helt enestående, sandt værk. Det tredje testamente er en bekræftelse på, at udviklingen sker i overensstemmelse med Guds plan. Det nye testamente slutter med en vision om, at verden vil gå under, og at Gud vil skabe en ny himmel og en ny jord. Og det tredje testamente forklarer, hvordan det vil ske. Som det niende punkt har jeg, at betegnelsen det tredje testamente signalerer kontinuitet og fornyelse i forhold til det nye testamente og alt det i kulturen, der bygger på de to foregående testamenter. Og det mener jeg er vigtigt, fordi på den måde der bliver udviklingsperspektivet tydeligt gjort. At der er tale om evolution og ikke en revolution, og at der allerede i dag findes udviklingstendenser, der peger frem mod den nye kultur. Og som det sidste, titlen Det tredje testamente signalerer, at det drejer sig om et kulturskabende og kulturbærende værk med en virkningshistorie,
der uden videre kan sammenlignes med eller en overgå det gamle og det nye testamentets virkningshistorie. For når man læser værket, bliver det klart, at det tredje testamente vil danne grundlag for et åndsvidenskabeligt gennembrud, der vil blive langt mere gennemgribende end det naturvidenskabelige. Videnskab og moral vil smelte sammen, og åndsvidenskaben vil danne basis for en ny global fredelig civilisation. Så jeg mener, at de der betydningslag, de ligger sådan implicit og sumrer i den her titel, og de kan aktiveres ved at referere til dem. Og mange mennesker vil selvfølgelig have dem mere eller mindre præsent i deres bevidsthed, men det ligger som en del af kulturen, de her lag. Så dermed mener jeg også, at titlen giver en eminent god indfaldsvinkel til at forklare om værket og beskrive, hvad det rent faktisk indeholder. Så titlen er ladet med betydning. Og det er jo en åndelig impuls. Det er også vigtigt. Det er en åndelig impuls, netop den nye verdensimpuls, der bærer den betydning. Og derfor er det også vigtigt, at det er den værket lanceres under. For det er det åndelige indhold, der er indlejret i titlen, som taler til og påvirker bevidstheder, der er på bølgelængde med værkets indhold. Så opsummerende kan man sige, at det tredje testamentes, at titlen det tredje testamente, sammen med forsidesymbolet, er et guddommeligt vartegn, der signalerer Guds riges nærhed og Kristi genkomst i form af åndelig videnskab. Til sin 89 års fødselsdagstale, der sagde Martinus: "Nu har jeg myndighed til at sige, at det tredje testamente er talsmanden den hellige ånd." Og jeg mener faktisk, at man kan sige, at med den udtalelse, der var Martinus' mission fuldbragt. For det var den endelige afsløring af missionen og dens formål og betydning. Og den afsløring er dermed samtidig en milepæl i forfatterskabets historie. For selvom den var forberedt siden de allerførste bøger og artikler i Kosmos, er det først nu, kort tid før Martinus forlader det fysiske plan, at forfatterskabets inderste og egentlige identitet bliver meldt så åbent og direkte ud. Og i den sidste offentlige tale, der sagde Martinus det på den måde: "Nu er det sket. Den åndelige videnskab er kommet til verden, og Kristi bebudelse om talsmanden, den hellige ånd, er blevet opfyldt. Det, jeg fortæller, er det, talsmanden, den hellige ånd, fortæller." Så det var de allersidste ord, Martinus udtalte offentligt, inden han takkede tilhørende og informerede dem om, at værket var skrevet i bøn til Gud, og at han stadig efter sin død vil være hos os og følge med fra den åndelige side. Og man må så sige, at resten er op til os, og det vil sige at forstå, hvilket værk der reelt er tale om, og hvilket ansvar det giver at kende det. Hvad siger og? At kende det. Hvilket ansvar det giver at kende det. Ja. Det var ordene.